I de sidste to episoder byggede jeg et kæmpestort starter factory. Men hvor der er en stor fabrik, er der også høj power consumption. Og jeg er stadig på biomass. Så i den her video kommer jeg til at lave et kæmpestort coal power plant. Så lad os bare begynde. Som du kan se, så har jeg ændret lidt herinde ved power factoryet. Så jeg fjerner de her foundations, der ikke bliver brugt udenom minersne. Så er de der walls op. Og så herhenne ved den konstruktor her. Der har jeg ikke nogen marker på her mere. Men i stedet så herover ved højre side, der kan du se, at der har jeg skrevet i to-do-listen i stedet. Men først så skal jeg have unlocket Milestones Coal Power Plant. Eller Milestone hedder vel bare Coal Power. Så det bliver meget nemt. Det er bare 150 Iron Plates, 50 Voters og 300 Cable. Ja, Voters. Ja, vi skal lige op i Iron Factory. Og så har jeg også gjort sådan, så der bare står starter. Ja, okay. Men jeg har bare gjort sådan, der bare står starter factory i stedet. Fordi at Cover Factory og Iron Factory er meget ens. Eller de er jo næsten merged sammen til et stort factory. Og storage ting er det ene. Du kan se, de tre øverste her er fra til Cover Factory, og de nederste er til til Iron Factory. Man skal bruge 150 Windforged Iron Plate og 50 Voters. Og noget cable. Det er den her op. Jeg vil også gerne have nogle science på her. Sådan jeg kan se på storage containerne, hvad der er hvad. Vi kan også lige se. Ja, der er de her pumps, du kan se, det er. Jeg tror, det har noget at gøre med. Nå, det har det jo så ikke engang. Det kan jeg lige se bagefter, hvad det er. Jeg skal herop. Så er det den, der hedder der. Sådan der. Så har vi cable. Det er her. Cable. Waters og Windward Iron Plates. Og launch. Milestone reached. Note, ensures an improved proximity of water to the coal production line and can be fully automated. Pumps will aid in vertical transport of fluids through pipes and power throughout the initial setup. Throughput and volume indicators are added to the resource scanner automatically. Okay. Jeg synes, hun plejer at være irriterende. Men det der, det har jeg aldrig set før. Det ved jeg ikke helt, hvor det kom fra. Men jeg vil gerne lige se, hvor de her humps i powerlinen så kommer fra. Er det kong? Nej. Det er 15 megawatt. Ved jeg simpelthen ikke, hvad det kan være. Det ser også ud som om, det stopper nu. Så det er fint. Nu når jeg har unlocket coal power, så har jeg så også coal generator her. Og så har jeg så også pipelines. Og planen er,
uanset layout her på skærmen. Det her, det er Cold Power Plantet. Der er bare lige det men. Det er det her, det er det, jeg vil kalde et modul. Med 3 Water Extractors, 8 Coal Generators og 120 coal i minuttet. Men der hvor jeg tænker mig at bygge den, der er der 4 normal nodes. Det betyder, at jeg kan bygge det her 4 gange så stort. Så skal jeg have 4 af de her layouts. 4 af de her moduler. Så det kommer til at generere 2400 megawatt. Men i denne video kommer jeg kun til at bygge 2 moduler, så 1200 megawatt. Men senere kommer jeg til at bygge de resterende 2 moduler. Så jeg kommer til at bygge det her Cold Power Plant øst den her vej et andet sted. Herhen mellem Rocky Desert og Northern Forest. Det der, det ved jeg simpelthen ikke, hvorfor den gør. Det ser da underligt ud. Kan vi ikke? Der. Sådan der, sådan er aligned der. Det må også gerne være aligned her. Jeg ved simpelthen ikke, hvorfor den gør det der, at den får de der fødder. Det skulle den ikke gerne have, når den står på foundations. Men det gør ikke så meget. Jeg vil gerne lige have nok cable og et par power poles. Så det bliver 5. Jo, vi. Sådan der. Så er det den her vej. Og det her, det bliver selvfølgelig replaced, når jeg får unlocket power towers. Se, hvordan det gør med jorden. Nej, det gør den ikke. Den her, den kan jeg nemt lige tage med min Xenobasher. Jeg er jo unlocket i sidste episode. Så easy. Så jeg tror faktisk, var det ikke, så det var deroppe, vi skulle.
Men den her powerline, den er jo midlertidig alligevel. Og så skulle det gerne være hernede, hvis jeg scanner for hul. Det kan jeg jo nu. Så kan du se, så har vi jo faktisk 4 nodes her. Så, og så skal jeg bare lige have taget dem her ud. Men det ved I jo godt, hvordan jeg gør. Eller ikke. Jeg troede ikke, den var ladt. Har ingen chance. Sådan der, og så kan vi tage vores power slot med. Det er selvfølgelig også trist. Men vi har af de andre cold notes over på den anden side. Det tror jeg lidt de er. Den store, den. Nej, den er nede i vandet. Jeg kan starte med at flyve over og tage den her ud. Sådan her. Sådan der. Den der, og så kan vi tage power slotten. Og så har vi, jo cold notes derhenne. Ja, lige her. Der har vi 2. Og der har vi 2. De er bare blevet vogtet af en masse små babyhops. Åh, nu fik jeg ikke taget den der. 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 Den der tror jeg har taget, og den der. Er der nogen af dem hen ved de andre pole notes? Nej, det er der faktisk ikke. Så hvis jeg siger well quit. Ja, jeg mangler selvfølgelig iron plates, men det gør jeg lige tilbage og henter. Så ja, vi skal bare dæk den.
3x3 platform. Jeg har sikkert ikke råd til en miner. Jo, det har jeg faktisk. Og der er ikke nogen fødder på, det er dejligt at se. Så fjerner vi os bare lige dem der. Og så herude, der skal vi så have modulerne. Eller selve coal power plantet. Wow, wow, wow. Hvordan var det? Så. Jeg har ikke råd til en water extractor. Hvis jeg får de basic foundations ned, så skal den bygges måske lige en længere ude. Okay, jeg har brug for en water extractor, så jeg skal lige tilbage igen. Så nu skal vi bruge den her water extractor til at kalibrere højden. Og det gør jeg ved at sige world grid. Men så bygger vi den her. Ah, ej, det er træls. Det er træls. Bare sådan der. Og så skal vi så bruge 2 meter ud her. 1 meter ud her. Og det er fordi, så kan du se, at jeg sætter en water extractor. Så herude, så er den helt blød. Herude, der er den også helt blød. Der er et eller andet, der er gået galt der. Så skal vi bruge 1 meter her. Men så kan du se, så er den helt blød herude. Herinde, der snapper den lidt mere til et grid. Så sætter jeg den der. Og så kan jeg faktisk bare fjerne de her 1 meter foundations. Sådan der. Og så kan du se, så skal vi derud. Så nu, der kan du se, hvis jeg sætter den, så går den sådan lidt ned. Det duer ikke. Så hvis jeg sætter der en 1 meter foundation, så går den lidt op sikkert. Ja, så går den op. Det er træls. Men så vil vi nok hellere have, at den går lidt ned. Og så bliver det her så højden. Så skal vi have en 5x12. Så herude 10. Og 12. Så siger vi 1 2 3 4 5. Så 5 her, 12 der. Så skal vi selvfølgelig bare lige gøre sådan her. Og så skal jeg have 4 meter foundations. Så sætter vi den til at gå den her vej. Hvor det er lige der. Så den er stadig i vejen. Og
Der. 2 meter. Rampe. Og 4 meter der. Og er det så ikke en rampe her 1 meter? Jo. Der. 2 meter og 1 meter. Sådan der. Og så skal den her overclockes til 200%. Så skal vi have conveyor belt mark 2. Og den skal så derned. Der og så skal vi have nogle flere reinforced iron plates. Og der så skal så der. Og den skal derhen til. Der. Og så vil jeg gerne have den til at køre den her vej. Det bliver så lidt sværere. Med rampen. Så hvis jeg lige fjerner de her to. Og den der. Så kan vi jo gøre sådan her. Og sådan der. Og så sætter jeg en foundation der. Og så tænker jeg, så kan vi køre halve foundations den her vej. Nej, vi gør ligesom det hele var før, så der og der. Der. Og der. Der og to tilbage derfra. To tilbage. Sådan her. Og så tænker jeg, at så skal så hvis jeg bare tager og maler dem her bare en anden farve. Det der er bare midlertidigt for at gøre det en lille smule nemmere. Og så fik jeg foundation for der. Og så skal vi have power coal generator notch derind. Sådan her. Så skal vi have 8 af dem hernede. Så det der, det var 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og så tjekker jeg lige, de sidder ordentligt. Og det ser sådan ud. Og så kan jeg bare tage Bigset Foundation Swath og male dem her tilbage igen. Sådan der. Og der gik strømmen så også lige derhjemme. Så skal vi have. Okay, jeg har selvfølgelig ikke lige fået dem alle sammen med.
Men så skal vi have... Den her, den skal så gå... 4 ud... Og jeg kommer til at bygge nogle mere komplekse coal power plants senere i den her serie. Så 1, 2, 3, 4. Og der. Så skal vi have ligesom før, så kører vi den bare lige derud til. Og der. Og så have ja, vi vil gerne... Så sætter vi den bare... Sådan der. Og det kan godt være, at det her, det ikke lige er 100% aligned. Og så skal vi have 3 af dem. Og så skulle den her cirka have... Lige så meget, ja, det er helt perfekt. Du kan tage... Hvis jeg tager her... Bare sætter den til default der... Notcher den ind, så kan du se 1, 2. Hvis jeg så gør det samme herover 1, 2. Så det er helt perfekt. Her, der har vi bare 1 ud, så det er helt perfekt. Og så skal vi have en lift i her. En splitter i her. Der. Og så sætter du en splitter ud for dem alle. Også den sidste. Og så sætter du 2 splitter oven på. Og så fjerner du de 2 nederste ved dem alle. Så sætter du conveyor belt mark 2 igennem her, så siger vi 15. Nej. Så siger vi 4 her. Så er det her, der skal vi have mark 1 ved de sidste 4. Du kan også godt bare lave dem alle mark 2. Men det gør jeg ikke i det her tilfælde. Eller, jo, ved du hvad, jeg kan lige så godt lave dem alle mark 2. Jeg har nok reinforced iron plates. Mark 2. Mark 2, Mark 2 og Mark 2. Så skal vi have der, der,
Der. Der. Og sådan der. Og så skal vi have her nedenunder den der, så skal vi have en pipeline Mark 1 på build mode, der hedder horizontal til vertical. Der går her i midten af foundation. Og der må gerne gå lidt længere ud. Sådan her. Og så sætter du de her pipeline junction crosses ud for her. Og så holder du kontrol nede for at snap dem til. Sådan her. Og dem her. Der kan du se, når den snapper til der. Og så kan du bare eyeball den. Du kan alligevel ikke snap den til på den samme måde. Sådan der. Og sådan her. Og så tager vi alle de her pipeline support og fjerner. Så tager vi også alle pipelines Mark 1 og fjerner. Men før vi fortsætter, så vil jeg gerne have unlocket noget i Awesome Shoppen. Du behøver ikke at unlock det her, men det gør jeg i det her tilfælde, fordi det kan få din fabrik til at se meget pænere ud. Så det jeg så gør, det er, at jeg sætter en personal storage box herhen ved Awesome Shoppen. Til alle ticketsene. Og så her. Der mangler jeg sporer. Men det har jeg vist herhenne. Og Iron Factory laver faktisk ikke sporer. Som det er selvfølgelig en anden ting. Så, men man skal jo heller ikke rigtig bruge sporer til så meget. Andet end at handcraft ting, men så kan jeg også bare handcraft sporene, altså. Så. Her. Oh fuck. Ej, det er træls, men jeg slet ikke kan stå der. Eller kan jeg bare stille den her. Der, så tager vi print coupons. Der er 12. Og det jeg så gerne vil have unlocket, det er management, clean pipeline, og jeg vil også gerne lige have dem der med i, men det er faktisk kun clean pipeline, du skal bruge. Jeg vil bare også gerne lige have de andre. Der. Åh, de der, så skal jeg bare tilbage til Cold Power Bandit. Og det er fordi, så kan du se, hvis jeg tager dem af her. Så kan du se en normal pipeline. Den har den her indikator på, hvor en clean pipeline den ikke har en indikator på, som du kan se. Men du kan sådan set bruge begge til den her fabrik, eller coal power plant, som det jo hedder.
enderne herude pøs vi jo faktisk ikke. Fordi der kan jeg bare gøre sådan her. To tilbage. Og derinde i. Og så skal jeg bare connecte dem her. Nu er vi så stødt ind i det problem, der hedder the pipe is too short. Og det er mega irriterende. Så hvad kan vi gøre? Der. Og det ved jeg faktisk. Altså ikke. Men det jeg tænker, fordi at herhen, der kunne jeg jo godt. Altså du kan jo se den her. Okay, sådan der. Der, det kan jeg jo godt. Den her kan jeg ikke. Så det jeg tænker, jeg så bliver nødt til at gøre, det er bare at føre den sådan her over i. Og så er det bare at køre den igennem her. Det her, det tror jeg også godt, jeg kan. Sådan der. Og den her. 1, 2. Så. Og så skal den bare igennem. Her. Og der. Og der. Der. Og der. Og der. Og så kan du se, så er den her lidt skæv. Men ellers så skal det faktisk bare se sådan her ud. Okay, så hvis du ser her, så er pipesene her ikke. Og det var fordi, at spillet crashede. Så jeg sætter den bare lige op igen. Så jeg blev sådan set færdig med den nu. Der fik også den her i midten. Den fik jeg også rettet lidt op her. Du skulle bare shift den lidt til siden. Så kunne pipen være imellem. Så ja. Jeg vil gerne lige have connected mig to. Der. Der. Det der, det er selvfølgelig rigtig irriterende. Men det jeg mener du kan, man kan sætte en splitter. Der. Og Mark 2. Ikke sådan der. Mark 2. Der. Og Mark 2. Hernede. Det jeg så gør, det er, fordi den her, den bruger 20 megawatt, 20 gange 3, det er 60. Så skal vi bruge 4 biomass burnere. Og heller 25 wire. Men så kan vi connecte det hele op først. Så den her. Der. Der. Og der. Så connecter vi. Der, der, og der, der, og der. Og så gør vi nogenlunde det samme. Her, der er det bare herude, så der. Der. Der.
Der. Og der. Og der. Og der. Så skal de bare alle sammen connecte sammen. Og sådan der. Den her, den skal ud der. Der skal ikke være to. Og der. Der og der. Så skulle vores max consumption være 60. Så skal vi bare så connecte mineren til. Og det skulle så igen ikke være særlig svært. Vent lidt. Jo, det er rigtigt nok. Så den skal bare connectes her. Og der og der. Så nu er vores max consumption 65. Men den skal overclocke, så det bliver lidt mere. Så skal jeg bare hente noget wire til nogle biomassebønere. Og så de her coal generators. Der skal du have slukket 7 af dem. Så den første her, det, den første i manifolden her, den skal være tændt. Alle de andre, de skal være slukket. Sådan her. Og så sætter du som sagt 4 biomassebønner her. 1, 2, 3, 4. Og det er bare til at kickstart systemet, så de er midlertidige. Der og der og der. Så tager jeg lige her. Nu har jeg også taget noget biomasse med. Så putter du bare lige 100, det er ganske fint til hver af dem. Så tænder du dem. Og så skulle Water Extractorsne begynde at spule op. Sådan der. Og det skulle så flyve ud. Og så skulle de begynde at starte, men det er kun den her, der så den rigtig starter. Fordi så skal den så kunne kickstarte alle de andre, er ideen. Og nu kommer kullet også. Så nu begynder den her at starte. Det betyder, at allerede nu, der kan jeg rykke biomassebønnerne ned. Sådan her. Og nu, så længe den her pole generator, den kører, så skulle systemet være, så skulle systemet køre. Men så, mens det her det er ved at fylde op, så ser det lidt dumt ud, når de floater sådan. Så det jeg så kan gøre, det er, at jeg kan tage en pole, og så kan jeg suge den. Sådan her op. Og det her, det må du 100% selv bestemme, om du gør eller ej. Jeg synes bare, det ser meget bedre ud, når man gør det. Men hvis du ikke synes, det gør det, så må du selv om det. Så. Nu der svinger strøm meget. Det er de her water extractors, der hele tiden tænder og slukker. Nu den her nummer 3, herhen fra enden af manifolden, jo så faktisk fuld. Nummer 3 her. Det jeg så gør, det er, at så begynder jeg at tænde for dem alle. Den er allerede tændt.
Og så kan du se, at nu stiger den. Og den skulle gerne stige helt op til 600. Fordi at det er det, et modul laver. Nu der bliver den meget ustabil. Det er fordi bufferen den er stort set fuld. Så slukker jeg lige for water extractorsne for et lille split sekund, hvor at den så tømmer ud. Og det sker der faktisk ikke noget ved, kun hvis du gør det over en længere periode. Så det flår stadig ud sådan nogenlunde. Er der noget backflow? Så kan vi begynde at starte dem igen. Og der må selvfølgelig gerne være, der skal selvfølgelig være noget her i bufferen, men den skal ikke være næsten helt fuld. Så du kan se, at den skulle cirka være her. Du kan også se, at der er vand i her. Og så begynder vi så at have 600 megawatt. Og når poweren så her begynder at blive stabil, som den gør rigtig, rigtig snart. Det er den faktisk allerede. Så kører jeg den her. Herhen til. Og så kører vi den bare over her. Og der. Den dør så allerede. Så skal vi se, at vi kan lave. Vi laver faktisk lidt mere, så vi er ikke helt over i i 100% coal, fordi vi altså bruger så vanvittigt meget strøm derhjemme. Så det er mega irriterende, at vores max absorption er over vores produktion af coal power plantet. Så skal de her biomassebønner. Der tager jeg lige biomassen ud af den der. Og den der. Og så tager jeg bare lige biomassen ud af dem alle, undtagen de tre første. Fordi vi har altså ikke brug for flere. Så, og de her biomassebønner. Du kan se, jeg har taget biomassen ud af dem, men de brænder stadig så vanvittigt langsomt. Fordi at jeg ikke bruger særlig meget biomassestrøm mere, fordi den prioriterer automatisk coal power, som er mega, mega, mega smart, den gør det. Men nu har jeg også fået bygget et til coal power plant modul. Og rykket biomassebønnerne ned